at hive pelsen af grisen her. Det er flot vildsvin på 67 kilo, som fik, han har skudt fint ned på Sorø. Den er skudt op i Markerys, 200 km op i Sverige. Nu er vi så kommet så langt med vildsvinet, at vi skal til at hive pelsen af, og så skal vi have det grovporteret. Så det man gør, det er, at man skærer det lige løst her, og så skal det trækkes ned, og så skal man skære hele tiden. Men der skal jeg altså have en hjælper på. Hvad skal jeg gøre? Det er jo svensk vildsvin. Vi har ikke fridøvende vildsvin i Danmark, så vi siger, det har vi så en gang, men så smutter vi over grænsen nede ved Sønderjylland. Det her kuglen er gået ud. Der er den minimale kødeudlæggelse, så det er så rigtig godt. Ja, Peter. Hvor langt er du nået med? Ja, nu er jeg stort set færdig med at hive skinnet, så nu skal jeg have, grovpartiet til dig, Anne. Ja. Du får cirka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dele bliver der ud af det her. Jeg tror, der bliver noget spare ribs. Normalt er der ikke så meget fedt på det. Men nu her, der er den jo virkelig, den er virkelig i god stand. Ja, den virker rigtig lidt. Det kan blive helt sprødt, det der. Det bliver fantastisk. Jeg skal i hvert fald ind og spise, hvis du laver spare ribs. Du er så velkommen. Det, jeg svine spiser, det er jo, de er jo simpelthen altid, ikke? Altså, majs, havre er de meget, meget glade for. Tofler, alt hvad de kan grave op med snuden. Og alt hvad de kan nafse ud fra markerne. Og har vi et par rigtig gode velvokste køller her, og det bliver helt fantastisk dejlig mad. Så det må være det. Så knæk og bræk.